Katja Marker spiller for Slagelse FH. Vi har lige mødt FIF og tabt med 20-25. Hvad vil du sige til den kamp, der lige er blevet spillet? Jeg synes selv, jeg ved ikke, i første halvleg synes jeg egentlig ikke, at vi spiller optimalt. Vi kan spille meget bedre, end vi gør, og have en meget bedre gejst, men vi kommer stærkt tilbage i anden halvleg. Det er bare ærgerligt, at vi ikke kan føre det igennem hele vejen, for vi får mulighederne, de får mange 2 minutter. Hvor vi egentlig har muligheden for at komme foran, men vi tager ikke muligheden. Ja. Nej. Og selve kampen, stemningen omkring kampen, FIF havde rigtig mange tilskuere med. Hvordan oplever du det? Jeg synes også, vi har mange tilskuere med, men ja, det er fedt, at FIF har så mange tilskuere med, og det er nogle gutter, som råber rigtig højt, men jeg synes ikke, vi bliver påvirket af det. Det er bare os selv, vi skal kigge ind af, og ja, gejst på holdet, det manglede vi lidt i dag. Så. Ja, og så lige her om lidt. Der skal vi til Viborg. Hvordan ser en tidligere Viborg-spiller frem til det? Det bliver selvfølgelig fedt at komme til Viborg. Det er jo noget af en udfordring, men vi glæder os, og vi tror, man skal altid tro på at vinde, og det gør vi også, når vi skal spille mod Viborg, men det bliver noget af en udfordring.